Ja. Hey, Pernille. Ja. Der er webcam på. Hun sidder lige og ser en eller anden film. Når de grønne slagter, så hun ser. For det vent, jeg skal lige. Det er dejligt det. Du tager den ikke ud, hva'? Eller tager den ud på YouTube? Jo, jeg hører. Gør du? Jeg er spændt på at tage det der af, mand. Men jeg skal lige høre han sige. Svend snakker om livet. Svend snakker om livet i de grønne Hvorfor kommer der slagter. slet noget klamt? Den er... Er det overhovedet en... Nej, få nu væk fra den. Jeg ved ikke, det der Pernille. Står bare med badebolde. It's Friday. Den har Pernille hørt hele... Åh, for helvede! Mit knæ. Den har Pernille hørt hele dagen. Det er bare gas. Det er bare gas. Vi har bare lige hørt den lige før. Ja, hvilken sang skal vi høre? Hvad? Vi skal høre Kalle. Nej, vi skal høre. Jeg tror, det er han der mongol eller sådan noget andet. Hvem er dem? Hvem er dem? Hallo, hvem er dem? Hvad? Hvem er dem? Lollipop. Hvem er dem, Pernille? Hvem er dem med mongol? Ham der står og siger, min badebolde er større end din. Chocolate. The icing is very good, but I just love my lollipop. Because I'm delicious when I lick my lollipop. I'm delicious when I drop Se den der, like den it's fyrer hot den af. when I walk in the club. Baby, what you gonna do? Du. 'Cause all the boys they want me, all the girls they want me too. 'Cause I'm delicious. I'm hot, hot, I'm so delicious. Just like my